Hvad er det, der skal til, for at du kan få det optimale ud af en coaching eller en psykoterapi eller en hvilken som helst anden behandlingsform? Hvis du står med nogle udfordringer, du har nogle problemer, du gerne vil have løst, hvad er det så, der hjælper? Det er der lavet undersøgelser om, meget grundige undersøgelser på i tusindvis af mennesker. Det var de amerikanske forsikringsselskaber, der gerne vil finde ud af, hvad er det, der virker i behandling. Fordi de er ikke interesseret i at bruge penge på noget, der ikke virker. Det, de fandt ud af, var, at 40% af det, der skal til for at få et succesfuldt behandlingsforløb med et godt udbytte, det er klienten eller patientens egen motivation. Hvor motiveret er vedkommende? Og motivation, det viser jo også, at sådan noget som aktiveringskurser og andet, det virker ikke, hvis motivationen ikke er til stede. Det kan være nok så dygtig en lærer, det kan være nok så godt et program. Hvis kursisterne ikke er motiveret, så er der ingenting, der hjælper. Så motivation, det er 40% af det, der skal til. Det er din egen motivation. Godt. 30% af det, der skal til for et succesfuldt resultat, det er den relation, der er mellem klienten og behandleren. Kan de lide hinanden? Er der tillid? Er der tryghed? Er der tillid til, at det hjælper noget, det her? Det er 30%. Nu er vi oppe på 70%. De sidste 30%, de fordeler sig på den måde, at 15%, det er behandleren. Er det en dygtig behandler? Har behandleren selv tillid til, at det hjælper noget? Og de sidste 15%, det er det værktøj, behandleren bruger. Den metode, den form, behandleren bruger. Om det er kognitiv terapi, eller det er krystalhealing, eller det er en hvilken som helst anden form for behandling. Det er underordnet, det er kun 15%. Så det vigtigste ligger hos dig. Hvor motiveret er du til at gøre noget ved din situation? Hvor ondt gør det, kan man sige. Ikke? Man tager ikke en sweater på, hvis man ikke fryser. Det er først, når man virkelig fryser, at man gør sig anstrengelse med at gå ind og tage sweateren på. Ikke? Så hvis du er topmotiveret, så er dit næste skridt at finde en behandler, du har tillid til. En behandler, du er tryg ved. En behandler, du virkelig tror på, kan hjælpe dig. Så er du rigtig godt på vej. Held og lykke med det.